Nu er vi kommet til uddelingen af rosetter. Så på en første plads er det Langmoses lærke. Ja, lærke. Tak. Og på en anden plads er det Marie på Hercules. Nu Jørgen tager en æresrunde, når rytteren er kommet op. Nå, skulle vi spille af op ad vejen? Det kan vi godt. Jeg skal lige trave lidt ind på banen. Ah!